Er I helt sikker på, at I har udstyret med? Godt. Husk at følge planen. Vi går ind sammen, og vi går ud sammen. Gutter, er I nu sikre på, at det her er en god idé? Er I seriøst, Martin? Skal vi ikke bare køre hjem? For fanden, I kan sgu da ikke bakke ud nu. Hvad hvis det går galt? Vi skal bare holde os til planen. Vi har snakket om det her i så lang tid. Prøv at tænke på, hvor godt det bliver bagefter. Men du sagde noget om, der vil være så mange derinde. Er det indtag, vi går efter? Er det 80 kilo? 80 kilo, det er sgu da for meget. Claus, for helvede, hold nu op. Det er der jo kun én måde at finde ud af på, ikke? Kan du huske ham Tølle ude fra Dragør? Der gik det helt galt. Han endte på hospitalet. Men fuck nu, Tølle, ikke? Det var også for meget for ham, ikke? Man skal starte i det små. Ligesom Spotterbjørn, han startede også i det små, ligesom os. Prøv at se ham nu, han er jo the big shot. Det hele kører for ham. Okay, er vi klar? Gutter, hvad fanden er vi gang i? Der er ikke nogen af os, der ved det her alligevel. Sorry, gutter, det er min. Ja, det er Claus. Ja, nej, vi sidder stadig i bilen. Ja, men vi er på vej derind. Ja, vi er på vej. Ja, skal nok. Og så? Hvad blev der sagt? Vi er nødt til at gøre det. Ellers så bliver det sgu værst for os selv. Så er det blevet tid til en omgang lokalnyt her på Radio 2680. Velkommen. I aftes lykkedes det politiet i Solrød at anholde de 3 røvere, der gentagne gange har prøvet at bryde ind i den lokale bank. Hey. Jeg er sgu da også bange. Men Claus, for helvede. Gør det for Martha. Har hun ikke fortjent det? Har du ikke fortjent det? Og Anders, jeg ved sgu da godt, det ikke er nemt. Prøv at tænke på, hvad vi alle sammen får ud af det i sidste ende. Prøv at tænke på, hvor stort det kan blive, gutter. Giv mig en af de der. Jeg ved godt, det er måske bliver sidst, vi nogensinde får, ikke? Er I klar, gutter? Kom så! Hvad så, Anders? Er du sikker på, at du kan tage 80 kilo? Det var da dig, der sagde, du kunne. Okay, de her træningsbukser, de straffer mig. Du skulle da også tage dem forkert på. De